Jeg oplever faktisk, at rigtig mange unge har svært ved at leve op til de idealer, som medier og reklamer opstiller omkring, hvordan kroppen skal se ud. Sandheden er jo, at skønhed kan jo være mange ting. Det kan være piercinger, det kan være tatoveringer, det kan være mascara eller eyeliner. Men det kan faktisk også være bare det at være sig selv. Altså bare fuldstændig at være sig selv. Og det synes jeg, de unge skal have lov til at bestemme over, hvordan deres krop skal se ud og hvad skønhed kan være for dem selv. Vi ser jo alle de her sådan reklamer og sådan noget der, og så bliver vi sådan påvirket af alle de her smukke piger, som ser, altså de alle sammen ser nærmest ens ud, og så vil man gerne se ud som dem, fordi man føler ligesom det hip og det sådan på mode og mainstream. Indtil nu, fra omkring slutningen af 8. klasse indtil nu, så har jeg selv haft utrolig dårlig selvtillid på nogle punkter, fordi jeg ikke følte, jeg selv levede op til de her standarder. Altså det er sådan nogle træne kroppe, vi helst skal have og sådan noget. Det er jo svært at leve op til det, hvis man ikke kan lide at træne eller bedre kan lide at spise pizza hver aften. Så er det jo svært, så er man jo ikke sådan perfekt. Der er rigtig, rigtig mange, som har dårlige billeder af sig selv, som ser ned på sig selv, på grund af den måde, de ser ud på. Jamen, de føler ikke, at de ser ud, som de burde, så føler de ikke, at de er gode nok. Så de begynder også at tvivle på de indre værdier. Altså, der er nogen, der har lav selvtillid og lav selvværd, og ikke sådan rigtig stoler på sig selv og gemmer sig ind i alt muligt tøj, fordi de ikke tør vise deres kroppe. Men jeg synes ikke, at man burde leve op til nogen sådan der forventninger af en, eller forventninger af skønhed, fordi jeg synes, man burde sådan der gøre, hvad man selv synes er behageligst, og sådan være sig selv så meget som overhovedet muligt, og så ikke sådan blive påvirket af medierne og andre, selvom det er meget let at blive påvirket af medierne og andre. Man skal bare have det på, som man har lyst til at have på. Man skal bare se ud, som man har lyst til at se ud. Hvis man vil have en god krop, så træner man. Hvis man ikke gider at have en god krop, så træner man ikke. Altså, så simpelt er det. Jeg har ret til at kunne føle mig pæn, eller som den jeg er. Altså, jeg skal ikke føle mig grim bare på grund af de ting, for det har ikke noget med hinanden at gøre, synes jeg. Du er, som du er. Accepter det. Fordi hvis du accepterer det, så må alle i verden acceptere det også. Og hvis de ikke kan, jamen, så er de ikke vigtige og værdifulde for dig. Man kan selvfølgelig ikke udelukke, at nogen bliver presset til at bære tørklæde. Men flere muslimske kvinder oplever tørklæde som noget, der giver dem en øget frihed. Vi lever i et meget seksualiseret samfund. Noget af det, man kan gøre med tørklæde, er at give tegn om, at man ikke ønsker at være seksualiseret. Jeg har en rigtig, rigtig god veninde, altså en af mine bedste veninder. Hun går selv med tørklæde, og hun vil ikke selv klassificere sig selv som den mest troende pige. Men for det første, altså hun gør det ud af egen fri vilje på den måde med, at hun, altså for det første, så føler hun ikke, hun bliver chikaneret på samme måde, som hvis hun ikke ville gå med, som hvis hun ikke havde tørklæde på. Og hun bliver set som, altså hun, på nogle punkter, så bliver hun respekteret mere, når hun har det på, end når hun ikke har det. Det er også blevet sådan en modeting, hvor det, nu ser det bare godt ud at have det på. Altså sådan er det i hvert fald, det har jeg i hvert fald erfaret også. Blandt mine veninder også, som har det på. Ja. Så men det er meget hyggeligt. Jeg kender mange, der bruger det, men de bruger det, fordi det er en del af deres kultur. Og jeg synes, man skal gøre, som man vil. Altså, ja. Jeg synes, men det minimerer sådan sig selv. Altså, de kan jo ikke få de samme jobs, som andre kan. Men det er jo ikke det. Men det, altså, der er også det der med, det er lidt ligesom, altså, de siger jo, Dansk Folkeparti siger nej til, at piger må gå med tørklæder. Det synes jeg er super forkert. Jamen, her er det jo fri. Altså, i Danmark har man jo lov til at gøre alle ting. Så hvis man jeg synes faktisk, det er ens egen fri vilje, om man har lyst til at gå med tørklæder, så synes jeg, at det er noget, man selv vurderer. Det synes jeg ikke, at samfundet eller medierne skal komme med en jeg synes, et eller andet sted, så provokerer mig. Altså, nu er der også kommet mange kvinder, altså samfundsdebattører ud, der bærer tørklæde, der siger, prøv at høre, Det har jeg valgt selv. Et eksempel kunne jo være mig. Altså, jeg har jo valgt det helt frivilligt. Jeg oplever som seksolog, at der er for meget fokus på ren og beskidt seksualitet blandt mange unge af anden etnisk herkomst end dansk. Og det kommer så til udtryk med myten om og mødommen, fordi at hvis nu pigen hun ikke er jomfru, så er hun den urene, og hvis hun er jomfru, så er hun den rene og uskyldige pige.
Og det er lige præcis der, vi har et problem, fordi at der er alt for mange myter forbundet med, med mødommen. Og det er dem, vi skal gøre op med, fordi når vi fokuserer på dem, så står det simpelthen i vejen for, for at vi kan udtrykke vores seksualitet og have et godt forhold med vores partner og til os selv i det hele taget. Så. Altså i nogle kulturer, det er jo vildt beskidt, at man har været i seng før ægteskabet. Indvandrere eller dem, der har en tro, de går meget op i, at de ikke vil miste deres mødom, før de bliver gift. Før de bliver gift, ja. Det har jeg også hørt. Jeg gik selv på en kristen privatskole, hvor vi også fik meget at vide sådan med lærerne, at der var sex før ægteskab, det var ikke sådan noget, man gjorde. Det. Altså, hvor jeg kommer fra, der går mændene og kvinderne rigtig meget op i og først mister deres mødom, når de bliver gift. Altså ude i de der muslimske, eller ikke muslimske, men de der altså folk, der praktiserer islam, altså er der den her myte med, at en kvinde, hun skal helst bløde den aften, man bliver gift eller sådan noget, og det er pis. Også på Facebook og sådan noget, så står der sådan der, så er en dreng skrevet sådan der, hvad vil du helst have, et brugt slikkepind eller en helt ny en og sådan noget. Og det var sådan, hvem tror du er, altså hvorfor har du behov, og hvorfor har du privilegier nok til at kunne sige det her til en hel masse piger, som måske ser det her og bliver påvirket af det. Og det er det, jeg synes, der er så forkert. Altså bare fordi du har mere sex eller mindre, betyder det ikke, du er mindre eller mere værd. Det er meget forskelligt med mænd og kvinder. Fordi hvis en fyr, han scorede en aften, eller har været sammen med en masse piger på det her stykke tid, eller sådan noget, så er det fedt eller et eller andet. Og hvis det er det samme med en pige, så hun bare klammer sådan noget over det. Der er nogle af drengene på min skole, som jeg ved har været ude og score piger, og så siger de sådan, at jeg vil aldrig blive gift med en af de piger, jeg har scoret i byen, fordi de ikke er jomfruer. Fordi dem, de vil gifte med, skal være jomfruer, hvilket jeg synes er meget dobbeltmoralsk. Det er så... Jeg bliver helt frustreret, fordi så kan mændene bare regne med dem, så kan de bolle alt og alle, og bare hoppe på det, der har en puls, og så kvinden, hun skal helst være, og det er lige til at brække sig over, og jeg har gået i folkeskolen med mange fyre, der havde den klamme holdning. Sex burde ikke definere din værdi. Det burde du som person, det burde din personlighed gøre. Ja,